Jeg vil gerne vise jer, hvordan I kan lave en billedfortælling med Makey, hvor I kan have bragt nogle analoge billeder til live, og hvor børnene kan komme til at udtrykke sig på en måde, hvor vi blander noget, de har lavet med hænderne, og noget, der foregår på computeren, og får lavet det her blandede præsentation, som man kan bruge i alle mulige sammenhænge. Det vi skal bruge for at lave de her billedfortællinger, det er selvfølgelig et billede. I det her tilfælde har jeg printet et billede fra bogen og limet det op på noget pap. Det kunne jo også være noget, børnene selv havde tegnet eller frembragt i pap, en figur eller noget andet. Alt muligt kan laves på den her måde. Men i det her tilfælde bare et billede. Så har vi en Makey. Den skal man også bruge. Man skal bruge et kabel til at forbinde computeren til Makey. Og man skal bruge nogle krokodillenæb, gerne i forskellige farver. Det er nemmere for børnene at finde ud af at bruge dem på den måde. Endelig så skal man bruge Makey's app, der hedder Poster App, som er en hjemmeside, som er helt gratis og GDPR-sikker. Der er ingenting i det. Jeg bruger også lige en lille Make-Do-sav for at prikke hul i pappet. Det er de værktøjer, der er. Man kan også bruge en blyant eller en lille skruetrækker til det formål. Det er jo lige meget. Så vi starter med at finde ud af, hvor henne på det her billede vil jeg gerne lave nogle fortællepunkter. Og jeg kan gerne, at pigen kan være en fortælling, og det sorte egern heroppe også er en fortælling. Så jeg starter lige med at lave 2 huller. Et her, og et op i egernet. På den måde. Så tager vi nogle soldaterben, eller bogbinderklips, afhængig af, hvordan man ser på det. Og dem putter man et ind i hvert hul, man skal bruge. Den måde her. Jeg vælger kun at lave det relativt simpelt, men man kan lave op til 12 punkter med en Makey, der alle sammen kan fortælle. Men for en nemheds skyld, så holder jeg til cirka 6 punkter, men altså 12 kan lade sig gøre. Eller maks 6 punkter. Når man har lavet sit billede og sine punkter, så skal man i gang med at forbinde det med Makey. Og der starter jeg med at forbinde det sammen med computeren med et USB-kabel. Og I vil se, at den begynder at lyse og lyser rødt bagpå, fordi den er koblet til. Så tager jeg det ene punkt, pigens, og forbinder det med et krokodillenæb, og den sætter jeg i det her punkt her, der hedder space. Ja. Derefter så tager jeg den gule, det er ligegyldigt farven, bare den anden farve, forbinder den til egernet, og den putter jeg i den pil her, der går op. Ja. Det sidste tager jeg en sort og forbinder ned til jord. Den skal jeg bruge, når jeg skal arbejde med den til allersidst. Sådan. Når jeg nu skal i gang med at kode det over i min Makey-app, er det altså vigtigt at huske, hvad der er forbundet til hvad. Så jeg kigger herinde og ser, at jeg skal starte med at vælge, det er pigen, jeg vil sige noget om. Og pigen, hun er forbundet til space, så derfor klikker jeg på ikonet for space heroppe. Og der kan jeg så starte med at enten ved at uploade et billede, jeg har liggende på min computer, eller jeg kan tage et billede med kameraet. Jeg tager et billede med kameraet her, holder det ind foran, og klikker, når jeg er tilfreds. Så er det tid til at optage lyden. Og den optager jeg ved at gå ned på Hold to Record, og her holder jeg nede på min mus, mens jeg indtaler det, der skal være lyden. Pigen kommer ud i skoven, der er mørk, men hun er faktisk ikke bange. Hun er rigtig glad for at være i skoven, helt alene. Så kan jeg gå herned på play og lige lytte det en gang til. Pigen kommer ud i skoven. Ja. Hvis jeg havde haft brug for det, kunne jeg lige trimme det, sådan at jeg kunne starte det lidt senere. Pigen kommer ud i
Jeg kan kun trimme det i begyndelsen, jeg kan desværre ikke trimme det i slutningen. Så man kan nemt komme i gang med at optage til at starte på, og så lige få det trimmet, når man er rigtig klar til at sige det, man vil. Nu har jeg fortalt om pigen, og derefter vil jeg så fortælle om e'eren, som er koblet til pil op. Derfor går jeg over trykker på pil op, tager et billede af mit e'eren, og er klar til at optage. E'eren holder øje ude i skoven. Den er nemlig en del af de mørke magter. Når den har holdt øje med pigen ude i skoven, går den tilbage til de mørke magter og fortæller. Den kan jeg lige høre igen. E'eren holder. Og jeg vil gerne lige have trimmet det, så jeg sætter min mus der og klikker, så lyden kommer med det samme. E'eren holder øje ude i skoven. Ja, nu har jeg lavet mine 2 punkter, og hvis jeg bare klikker på dem, sker der ingenting, fordi kredsløbet bliver ligesom ikke lavet. Det er derfor, jeg har den sorte her. Den holder jeg fast i den sorte, og med den anden hånd, der kan jeg trykke på pigen. Pigen kommer ud i skoven, der er mørk. Og jeg kan også trykke på e'eren. E'eren holder øje ude i skoven. Læg mærke til, at jeg kan få det hele i fuld skærm ved at klikke på det ikon her. Det gør det lidt mere interessant at kigge på. Pigen kommer ud. Og på den måde holder øje. Har jeg lavet min billedfortælling med en Makey. Så er det jo op til jer at finde ud af at bruge den på en kreativ måde og få lavet nogle gode udstillinger, hvor man kan fortælle om børnenes billedfortællinger. En sidste ting, som er lidt vigtig, det er, at man kan ikke rigtig gemme på den her hjemmeside. Det er en gratis hjemmeside, der er GDPR-sikker, men i stedet for kan man tage sine data med sig og gemme dem lokalt på sin computer. Når man så har gemt dem, kan man til næste gang, man skal arbejde med den, hente det ind igen på den her hjemmeside. Og det vil jeg gerne lige vise jer, hvordan I gør. I klikker på pil ned her, for at hente det ned på jeres computer. Det bliver gemt i overførsler med et eller andet tal, og så hedder det zip til sidst. Når I så kommer tilbage til hjemmesiden, det ser sådan ud nu, er jeg kommet tilbage til hjemmesiden, jeg har ikke noget, der er gemt, ja, så kan jeg trykke på plus-ikonet, og så hente det, jeg lige har lavet. Det kan jeg hente ind igen, og så kan I se, at mine produkter, eller mine produktioner, de er her. Kommer ud i e'eren holder. Og jeg vil kunne fortsætte mit arbejde, hvor jeg slap. Det er den eneste måde, man kan gemme det på, men selvfølgelig kan man gemme det i elevens eget drev, enten online eller på computeren. Jeg håber, I får god glæde af at arbejde med Makey og Poster App. Det er i hvert fald noget, der kan bruges i rigtig mange sammenhænge.